udbringning af gylle er forbundet med lugtgener og fordampning af ammoniak. Med konceptet syren tilsættes svovlsyre til gyllen. Dermed reduceres ammoniakfordampningen med 50% og kvælstofudnyttelsen øges. I løbet af 2 år har systemet allerede bidt sig fast hos maskinstationer i Danmark. Status på syren i Danmark i dag er, at vi har 52 systemer ude at køre hos maskinstationer og større landbrug. Og et system forsurer vel i gennemsnit noget, der ligner 50.000 kubikmeter. Så vi er vel oppe og forsurer noget, der ligner 10% af Danmarks gylde. Perspektiverne for syrensystem er simpelthen enorme. 52 systemer til 10% af Danmarks landbrug, men ser vi syd for grænsen, så er der 500 millioner kubikmeter gylde alene i Tyskland. Og hvis vi går på verdensplan, så er der 2 milliarder kubikmeter gylde at behandle. Skabelsen af syren fik i en afgørende fase hjælp fra Agrobusiness Park og innovationsnetværket Inbium. Den forskel, Inbium har gjort over for biokopper, er, at vi har nogle stærke netværk, både på det faglige område, men også over på det politiske lag, som har kunne bidrage med at få løst den gordiske knude, der var omkring at få dokumenteret effekterne af biokoppers teknologi og få den godkendt af de offentlige myndigheder. Derudover vil jeg også påpege, at Inbium har gjort en forskel med at vise vejen til noget kapital, der kunne være med til at løse de her udfordringer, der skulle løses. Inbium er vigtig som netværkspartner, som forum for at sætte fokus på innovation af sådan nogle teknologier, og som netværk, som man møder forskellige firmaer. Samtidig har Agrobusiness Park også spillet en rolle som medfinansiør af systemet, da det ikke er nemt at finde finansiering til noget så innovativt som syrensystem.